Hej. Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Det her, det er mig og Nannas nye profil, eller sådan YouTube-kanal. Og vi vil gerne lave sådan noget, hvor vi synger, fordi at vi kan godt lide at synge. Ja. Og vi er faktisk også rigtig gode til det. Så vi tænkte, at vi ville gerne dele det med jer, hvis der I ellers gider se vores videoer. Ja. Okay. Undskyld guys, fik lige et moment. Ja. Hvis I kan høre lidt larm i baggrunden, så er det bare folk, der hygger sig. Ej, det lyder forkert. Men ja. Nanna, kan du fortælle om, hvorfor vi lavede den her profil? Det er jo fordi, vi vil godt lave en sang. Ja, vi vil lave. Vi vil rigtig gerne dele den med jer. Fordi vi synes, vi er så gode til at synge. Mm. Og så fordi vi vil gerne inspirere andre folk til at ligesom sådan gå samme vej som os. I skriver bare, hvis I skal have privattimer. Ja. Ja. Nu vil Nanna fortælle lidt om, hvad vores sang hedder, og sådan, hvorfor vi kom på ideen og sådan noget. Jamen, den hedder så Nanna og Rebecca's sang. Ja. Og vi vil bare godt sådan prøve at synge for jer, og dele det med jer, så I kan ligesom fortælle os, hvad I synes om vores sang, fordi at, vi synes faktisk selv, at den er blevet rigtig god. Ja. Først så tror jeg lige, at vi vil vise nogle billeder sådan, af os, for ligesom sådan at vise, hvem vi er. Ja. Er det ikke alle billederne, det der? Jo, er det. Jeg skal bare tage lige nu. Jeg tager bare halvdelen her. Og jeg havde ikke pauset. Lad os starte. Vi skifter bare. Vi skifter bare at vise et billede, og Nanna, hun starter bare. Vi har det her meget flotte billede. Det der, vi lige har lavet navlepiercerne. Ja, det var rigtig smertefuldt, men det er okay. Og så har vi det her, hvor vi havde sådan rigtig mange selvmordstanker, fordi vi skulle i køkken. Ja. Yes. Og så har vi det her. Jeg ved ikke rigtig, hvad vi laver her, men... Og jeg ser ret skillet ud, men det er okay. Det er okay. Så har vi det her virkelig seje billede. Ja, det er også virkelig sejt. Så har vi det her, hvor Rebecca hun ligner lidt en trold. Så har vi det her, hvor vi er ude og gå vores højt elskede morgentur, mens det sner. Ja. Ja, og så har vi den her. Den er der, vi var ude og se på en masse traktorer. Ja, præcis. Så har vi det her. Det var sådan en virkelig cute couple in the snow. Så har vi det her. Det er også ude ved de traktorer. Ja. Så har vi det her. Det er til vores photoshoot i går. Ja. Jeg har ikke flere på. Skal jeg sige sådan? Ja. Så har vi også det er meget cutie billede, hvor vi sidder i klubben og ja. Så et eller andet. Og jeg leger mongol. Og så har vi det her. Sådan et fjollebillede. Jeg ved ikke lige. Jo, det er med sin elskede Red Bull og mig, der er bare sådan fjoller. Ja. Og så har vi det her. Det er meget cute. Cuties. Og så har vi det her af Nanna, hvor hun står og ser rigtig sej ud og føler den rigtig meget. Og så har vi det her af mig, hvor jeg skal til at vaske en virkelig klam og beskidt gaffel op. Ja, jeg ved ikke, hun kan simpelthen ikke finde noget at vaske op, så hun lader det stå her i en uge. Ja, det er så godt. Men det var bare vores billeder, og nu vil vi gå videre til vores sang, ja. Som vi lige skal sådan lave lidt mere på, fordi den er ikke helt færdig. Ja. Men bare vent, guys. Vent. Tak fordi I så med. Vi ses i vores næste video.